Hey, og så er YouTube, her kommer noget af det nyhedskud, jeg skal have. Jeg køber det her hele ugen og lidt i weekenden, og ja, sådan. Når jeg lige kommer ud med det her, det er noget af det, fra her Nyborg. Jeg skal nok have noget til, han sådan bare hjem og fikser det der. Men jeg kan lige vise, hvad jeg lige skal have i hvert fald. Jeg går lige helt tilbage. Okay, fra Nyborg. Jeg skal lade det sæt her for 300. Og så får jeg fået en kæmpe gratis raket med her. 300 kroner. Ja, men jeg tror, at jeg skal have det her. Det ser rigtig godt ud, og det er første gang, jeg skal prøve det, hvis jeg køber det. Men det tror jeg næsten 100% sikker. Og jeg ved ikke, om jeg skal have de cool raketter her. Det er så mange her. Men så ved jeg heller ikke, om jeg skal have det her for 300, den troldmandsaske, eller om jeg skal have den der. Det er sådan lidt op, hvad jeg lige kigger derude. Ja, det her skal det kan noget, det er måske lidt for sådan noget. Måske det her på 249, det ser faktisk rigtig godt ud faktisk også. Men heller ikke noget af det her. Jo, lige det fastbatteri, så mange her. Det er pisse godt i forhold til kun 150 kroner. Så får du 3 batterier for gode penge i hvert fald. Det kan jeg godt love dig for. Det er fandme flot. Jeg skal nok have en lige så mange herovre. Nok også en af dem her. Jeg tror det bliver dem herovre. Måske skal jeg have sådan en hyldsortiment der, og så skal jeg finde ud i hjem og fikse på en hel masse kanter og ikke i hvert fald. Det skal jeg i hvert fald. Alt det her skal jeg heller ikke have. Jeg skal lige have sådan en fontæne her. En høj fontæne her, den skal jeg måske have et par stykker af. Den er rigtig flot også. Her skal jeg heller ikke have noget. Jo, glødepinde. Ja, og briller. Nej, det tror jeg faktisk ikke på, der. Det kan jeg ikke lige huske. Det var sådan set bare det.